Hej. Og velkommen til, og de små fnisende piger i baggrunden. Det er en Upkick V2, og det er Provinces 94. Tidermis. Og det er Freak.dk 2. Og så er det Snævler. Har du en YouTube-kanal? Det kan jeg ikke huske. Fordi så er vi sgu da fucking ligeglade. Ja, du er så klam alligevel. Hvorfor vil den ikke dø, den bøsse zombie der? Glædelig jul, for jeg kommer fik. Jeg mig i røven. Folk går og sætter skilte i mit hus. Så smider det her. Wow. Er det jer, der har... Nej, okay, det er det så ikke. Jamen lige. Jeg kommer til at bruge en X-ray. Undskyld, bror. Har smidt alle diamanter. Ej. Hvad har jeg gjort? Nej, kom. Det... Jeg var inde for at bygge mit hus, han gik helt amok, Brian, jeg prøvede at stoppe. Wow! Bagsiden. Der var bare fucking skilte over alt her, hvad fanden? Nå. ja. Lige meget, vi går videre. Freak.dk er i gang med at bygge noget derude. 10 point til dem, der kan gætte, hvad det er. Det var det klammeste, jeg nåede. Hvad bygger du, Freak? Det er en Det er lige et rumskib, der styrtede ned. Først ville jeg bygge en hej, men så tænkte jeg, det bliver for simpelt. Så tænkte jeg kan jo godt lide Transformers, så det her, det er min... Så ude på en hypermoderne Transformers super hej. Hammerhej. Så det er sådan en... Det er også lidt en hammerhej. Ja, det kan jeg godt se. Super hammerhej. Og så har den sådan nogle frøfødder. Frøfødder, ja. Flot. Ja, det kommer vi ikke udenom. Nå jo, så var det, jeg så... Ude dine øjne. Ja, at Shady, han har skrevet, at der er en lille julegave fra Shady i min. Nu fjerner vi lige hans skilt. Og der. Og så skal vi ned og kigge. Okay. Men Lasse, Provinces, du er i gang med at bygge på dit tårn, er du ikke? Så dør Snævler lige. Jo, men nu er vi gået til hej. Nå, okay. Kasper, du skulle også i gang med dit hus. Fordi det er jo grimt og klamt. Ja, jeg synes, det er rigtig klamt. Ja, så jeg vil lave nyt. Lige her, Shady. Skal man komme med forslag til dig, Kasper? Nej. Nå. Nå, pressure plate. Okay. Man garanteret bare læset det hele med TNT eller sådan noget. Lad os nu se. Ja, jeg synes, at dit chest room er pænt shitty. Så her er mit forsøg på et chest room, Shady. Altså, shady er shitty. Det er ikke for sjovt, at det lyder næsten ens. Fordi, jamen det er faktisk meget fint, det han har fået lavet og sådan noget. Jeg kan godt lide ideen i det, han har lavet hernede, ikke? Problemet er bare, at man skal gå i 4,5 timer for at komme herned. Hvor er du henne? Nede i minen. Hvor er du henne? Hvor er min henne? Den er inde i huset. Er vi på rette vej her? Er det så bare? I skal ind i huset, og så... Ja, lige præcis hernede. Og han er grim med ham der. Ej, hvad vil du ikke sige sådan noget til mig, sådan her nede? Det ser faktisk fint nok ud, det han har fået lavet. Hvad du har gang i, mand? Hvad døde du, eller hvad? Ja, misklik. Nej, ellers. Det er godt, det er godt at lige reparere hullerne. Prøv at se herinde, Freak. Hallo! Hvad fanden er det her? Jeg vil lige lave en harpikken på dig. Prøv at se. Hvad siger, hvis man står inde, så dør man? Au. Nej, hvis jeg slår dig, så dør du. Nej. Hold da op. Ja, altså, okay. Jamen det ser faktisk meget fint ud. Jeg tror, der er heroppe. Fanden blev jeg. Oh my god, det er langt nede. Ja, det er det. Det er det, der, altså, det er jo det, der er nederen ved det, synes jeg, fordi altså, der er masser af plads op ovenpå. Man ligesom kunne have udnyttet lidt bedre. Ja, ja. Så bare fortsætte. Jeg farvede bare kun vildt 25 gange. Og du er ikke der. Hvor fanden går man ind henne? Jo, du er der. Ja. Nej, jeg dør, hjælp mig! No. Altså, jo, men det ser da pænt nok ud og så videre, ikke? Men meget fint. Altså, men hvorfor er det 5 km væk? Jeg ved det ikke. Det er nice nok. Der mangler bare noget pink. Wow. Er der konga nu, eller hvad sker der? Ja, det er så. Wow, det der zombie, det er fuldstændig igen. Er de fuldstændig? Ja, de er fuldstændig lige nu. Åh, for helvede! Så skal du ikke stille ind foran mig, når jeg står med GG-sværet? Hvad fanden laver du? Jeg vil bare gerne prøve.
Ja. Så gjorde du det. Det var meget spændende. Sådan er armbåndet, sæt den igen. Det skal være sød nu. Nævner han skal, skal vi se, hvad... Skal jeg slå snævner ihjel, så jeg kan få den tilbage? Snævner ihjel, det er du vel næsten gange nødt til. Han har smadret, han har også smadret et maleri. Hvad fanden? Nej, jeg har ikke. Du havde et maleri på dig, som jeg ja, har. Ja, jeg har taget dem her i kisten. Det der op er Provinces tårn, der er under udvikling. Det går hurtigt. Elvede. Det går pisse stærkt. Jeg har brugt 3 uger på det indtil videre. Ja. Så. Lukker sådan en gang om dagen, og så placerer jeg 5 blocks. Jeg bliver aldrig færdig med det tag der. Freak.dk, hvad laver du? Jeg slår ham ihjel nu. Jeg tager det maleri. Jeg dræber ham. Det gik ikke sortet. Attack! Jagt ham. Vi kommer og tager dig. Jeg er med. Jeg kommer og tager dig med mit samurai-sværd. Hvad med det der telt-lignende? Det er Kasper. Jeg spørger Kasper. Det min mor, han skrev, at han havde smidt alle diamanterne ud. Og så lige... Hop og helst! Hvor ville du gemme diamanter hen, hvis du var... hvis du havde gemt diamanter? Jeg ser jo meget skadet. Jeg ville have skyllet mod lokummet. Det er hans lokum, det der. Det kan være, han har skyllet ud i lokummet. Det er det, hans lokum. Ej, seriøst. Nej. Hvad? Ej. Det... Hvad er der her? Ja. Nej! Yes! Væk med jer! Hvad var det? Det var en kiste fyldt med diamanter, smaragder og jern og alt muligt. Helvede, det er måske, lad dem være, jeg smider dem ud, når det er, ja. Nå, fuck det, Snævler, du skal bygge et hus. Men jeg kan jo ikke finde ud af at bygge. Hold nu kæft, jeg så godt, at du dig bygge ind på Aarhus, så du er jævn god til det. Du er ikke en brand from Denmark, men du er okay. Hvem? Der er masser af materialer inde i huset. Hvorfor skal du ikke lade som om du ikke ved, om jeg er ikke champion? Ja. Jeg har lige stjålet alle Freaks materialer. Og her, jeg har også nogle materialer til dig her. Hvad skal jeg bygge? Bygge et hus. Bo ind i en hej. Prøv at se, Hassim han har hus lige herovre. Hvor jeg skal bo ved siden af Hassim. Ja. GG buddy, ja. Eller. Det er Mofas hus. Nej, det er ikke så pænt egentlig. Ej, min nabo skal have et pænt hus, ellers så gider jeg ligesom ikke at bo der. Så kan sidde Freak bare og grine og skumle igen. Hvor skal jeg? Der er jo ikke rigtig plads her. Jamen, du må selv om, hvor du ligger det henne, jo. Lad os høre, hvor gør du med ting? Skal du bruge noget træ? Nej, jeg har hvem nakkede alle mine ting? Det gjorde Kasper, det er ham, der slår dig ihjel. Nej, jeg slår dig ihjel, men jeg nakkede dig ikke. Så er det Snævler, du nakkede mig. Nej. Nej, det er jeg bare ikke noget til. Hvor du lavet hus henne, eller hvor vil du lave hus henne, Snævler bagved? Jeg står ude på isen nu, som en eller anden rebel. Vi skal fandme ud af grief. Åh, yeah. Skal vi ikke, det kunne være sjovt at lave sådan noget, ligesom det er lavet til, TNP, hvor dig og Alex og Potter og det der, I var på sådan i en arena, og så byggede I en halv time eller sådan noget og jagte hinanden. Jamen, det lavede vi på noget livestream, det var skide hyggeligt. Åh, pisse skægt, mand. Det var det. Hvorfor er det, I løber herude af, drenge? Det ved jeg ikke. Hvis han er ude på isen, så er det jo herude. Ja. Vi er væk fra byen. Start nu af. Hvad tror du, der er sådan nogen, du rammer med det der? Jeg kan ramme med det her, motherfucker! Okay, det kan vi så ikke. Åh, fuck! Åh, Lasse, han har fire aspect på sit svær. Nej, det må man slå mig ihjel. Så? Det er lige før, vi skal have sådan en counter. Jeg skal nok lade dine ting ligge. Du skal nok tage din counter. Killing counter på freak.dk. Ja. Sådan der. Jeg lå næsten dine ting ligge. Jeg ved ikke, hvad snakker om. Det er min server. Det er mine ting, din fuck. Ja. Men altså. Hørt som en stik. Shadys grimme hytte. Fucking grim, den her lorte hytte, han lavede. Jeg ved, hvad jeg kan pynte. Den der. Ja, den gjorde det faktisk sådan 3 gange pænere. Jeg er ikke færdig. Så. Hvordan laver man en carrot on a stick? Du laver en fiskestang, og så putter du en gulerod ned under den. Men ja. du må ikke tage en brugt fiskestang, altså den skal være helt GG. Det skal den fucking! Det er ikke for sjov. Jeg så Kasper, han havde sådan en... Altså din bror, han havde sådan en
fisk eller carrot on a stick, hvor er den henne? Jamen den har han jo nok i sit inventory. Nakkede den? Ja, det går jeg da ud fra. Hvad er det for en kiste? Hvorfor står der en kiste der? Der er pænt en hånd. Oh. Hvad sker der for, du hopper i lukkerummet? Må vi tjekke noget der nu. Har du nogen kiste her? Brian, nu får du lavet sådan et stort bord, når du er den eneste, der bor herinde. Oh. Hvad for noget? Du har lavet et kæmpe bord herinde, selvom du er den eneste, der er. Nej, det er Marie, hun er her jo ligesom også, ikke også? Og har du set Brian spise? Så ham faktisk til en pæ. Eller jeg så ham faktisk, jeg så ham jo med efter jeg havde fået mad, og han stadig ventede på sin mad. Det var så nederen, mand. Wow, ja, det kan jeg godt huske. Prøv at man lader aldrig en tyk mand vente så lang tid på mad. Hvad fanden skete der for det? Længe siden jeg har set nogen være så ked af det. Og jeg fik bare mega tidligt, og jeg kunne bare ikke spise noget. Ja. Det var sjov. Men det afholdt dig jo ikke fra at beholde den mad, du ikke kunne spise. Får en næsen på jer, nej. Det er præcis. Nej. Ting ligger her. Der er en fiskestang. Jeg skal lige se. Den har bare været brugt. Fuck dig, der har brugt. Og du er den ikke. Du er kan man godt reparere den i den her anvil? Ja, i teorien kan du vel godt. Jeg tror bare, du skal tage noget tråd, så. Når reparerer man. Det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg ikke, om man kan. Måske. Hvordan? Ja, hvordan? Put den i anvilen, og så put tråd eller træ i den anden. Forstår du? Jeg slår dig. Og se, den sidder sådan fast i det. Nej, det var mig at slå mig. Nu bliver min. Kom her. Ja. Kom her. Ja, jeg kommer bare lige nu. Eller, vent lidt. Jeg glemte lige, at jeg ikke gad. Big boy. Den ryger altså igennem mig, det ved du godt, ikke? Ja. Det er lidt langt. Trating. Så vil jeg skille det der. Tak, din tråd. Den er anvil af, Kasper, kom og sæt den. Hvem har hvor er min anvil? Helvede. Kasper. Er det Meisten? Nej, det er den anden Kasper, vi snakker til. Okay. Nej, det er Kasper Kas. Kasper har... Kus. What? Den der har anvilen. Jeg har ikke. Der er jo kun én Kasper her, for fanden. Yeah. Kasper Kusekarl, mand. Kasper, kom med min anvil nu. Jeg går ud og slår Kasper. Jeg har ikke noget på mig. Kom, jeg hjælper. Så det er hunting time. Sprint dog for satan. Åh, jeg skal æde noget. Goddammit. Lasse, du starter bare lige. Jeg kommer lige om lidt. Fyld dit kål, nu stopper du. Okay. Kick. Freak. Kasper, spam ind på min server. Han døde. Wow. Hvis ting det går herhen. Hvad hedder han? Top mic. Jeg tager en 6p, fuck det. Hallo, hvordan laver man en anvil? Jamen, vi skal ikke til at lave en anvil. Jo. Sådan, Kasper, du kan bare tp til mig. Nej, det bruger vi ikke. Jo. Åh, der er mange diamanter. Du holder bare snitterne for mine diamanter. Klamme kuse. Skal jeg kommer GG sveder nu. TP. Wow. Kasper. Brian. Ja, det er tak skal du have. Samle dit lort op. Giv mig mit fucking anvil. Det er svært at lave en anvil. Nu laver jeg den. Du skal ikke... Oh my god, den har brugt så meget jern. For helvede, det er kraftigt ligesom en børnehave, det her. Hvorfor hedder din jern Lars? Det er farverkussen. Jamen, det er farverkussen, fordi så stod han sådan, og han havde en masse XP, og så brugte han al sin XP på at navngive jernet og diamanterne og guldet og sådan noget. Så det er bare, når man så har noget, man gerne bare vil shift-click op, så kan man ikke. Bente, Borte, Komrad, Ulla, Lars. Cody. Wow. Åh, lad være. Du må ikke nok bare få den af anvil. Jeg var fra over byen. Fucking nødskal. Han er så mega kæm. Jo, altså nu så. Hvad for noget? Anvilen. Har du lavet den? Jamen så lav den fucking. Hvem er det, der har den? Jamen der er jo ikke nogen, der har den til synlaget. Vi kan gå ned og finde noget jern. Så. Ja. Er der nogen, der har noget mere, Lars? Hallo? Hallo? Hallo, vi skal bruge Lars! Yeah.
Hvad fanden bliver alt den Lars af? Ja, det er rimelig smadret. Men det er jo bare farverkusten i nedgang, det der, altså. Sådan er han jo bare. Og nu har han skrevet, nu har han nemlig allerede skrevet GG i kommentaren dernede. Ja. Så kan jeg godt sige, hvis Farby, han har skrevet det, så skal I unsubscribe fra ham. Like, no. Report ham for abuse. Spam. Ja. Ja, fucking klam. Jeg kan ikke finde ud af at lave en anvild. Giv mig det jern, fucking. Kan man ikke lave, eller måske kan man ikke bruge Lars til det? Jo, selvfølgelig kan du bruge Lars til det. Du skal jo lave... Oh my god. 6 block of iron, og så en Lars. Har du lavet blocks af iron nu? Ja. Jeg har lavet 6. Hvor mange skal du slet ikke bruge? Nå. Du skal kun bruge 3. Hvad? Nej, vent lidt. Hvordan fandt jeg nu? Det er sådan, og så 3 derop. Åh, det er det. Det er ret sikkert. Prøv, jeg gik ind på Viki. Den er god nok, du. Hvis man, hvad hedder det, laver de der, hvis man laver Lars om til iron blocks, så kan man lave iron blocks om til iron. Så er der stadig Lars tilbage. Hvis du laver nej, okay, ikke noget. Og vi har stadig halvanden stack Lars. og næsten en stack Ulla. Der er lige en Lars der, må lige få. Jeg har halvanden stack Dorte, det hedder min mor. Det er sgu da ikke sådan der. Så det er sådan der? Nej, jeg kan ikke finde ud af det. Just nu. Fanden? Nå, der, jeg behøver slet ikke... Jo. Nej, der er en carrot on a stick her. Jamen, vi skal bruge en anvil jo, fucking. Kan den godt gå i stykker? Der var den, jeg har en anvil nu. Hvordan lavede du den? Det kan jeg ikke huske nu. Se videoen i morgen. Jamen, for fanden. Okay, jeg skal lave lige Lars og Ulla. Hvordan kan jeg repair? Og Binde laver jeg sgu også lige om. Hvordan kan jeg repair? Oh my god, du er bare den klammeste kuse i hele verden der. Hvordan? Ja, præcis. Prøv dig frem. Det er der. Føl dig frem, skatter. How to repair carrot on a stick in Minecraft. Lav sgu da en ny. 4-5 on Brian from Denmark's private server. Du var den klammeste kysse i verden. Der kommer ikke noget! Giv mig lige en iron ingot. En eller anden, eller en Lars, hvis du har. Og kast den på mig. Jeg har en Lars her. Kast lige en Lars på mig så. Ja, det var den forkerte vej. Wow. Ja. Tak. Hold da. Så, nu skal jeg bare lave Binde om os. Gå nu væk med de redstone. Oh my god, jeg hader Freak.dk. Prøv at se, om du kan finde mig, Brian. Ja, det er sjovt. Prøv at se, om du kan finde mig. Ja, det tror jeg ikke, jeg kan. Det tror jeg simpelthen ikke, jeg kan. Det tror jeg sgu ikke. Det tror jeg sgu ikke, jeg kan. Nå. No. Det tror jeg sgu ikke, jeg kan. Nej, vent lidt, jeg gad bare ikke. Så sandt. Okay, Binde kommer derned. Så skal jeg bare lige lade alle ulærerne om os. Hvad med Dorte? Men Dorte kan vi jo ikke lave om. Hvad? Ja, så lav dem om. Kan man sgu da godt. Okay, demonstrere. Okay. Smarty pants. I will make Dorte around. Don't Dorte around, man. Just don't do it. Prøv at se. Det her ikke, det var... Det her, det var en stack Dorte-fej, ikke? Nu er det bare lapis lazuli. jeg troede, at det var Comrade, du ville lave om. Nå. Nej, jeg sagde jo Dorte, så er det ja, jo ikke. Ja, men det var fordi, jeg havde glemt, at den hed Dorte. Dorte, det er det med D-brind, det er ikke. Nå. Så... Nå. Her, tag lige det her ting her. Oh my god. Så kaster det hele et sted, fucking. Og samler lidt lort af redstone op. Seriøst, freak. Jeg slår dig ihjel nu. Nå, nej. Det var lidt hurtigere. Fuck. Ja, jeg er i gang. Wow. Jeg kan aldrig huske, hvordan man staver til Brian nu, nej, du kan bare trykke Brian, og så trykke tab. Hvad? Du kan også trykke Brian. CP Freak.dk. Jeg har smidt 2 carrots on a stick, så du kan bare lægge dem sammen, så burde de jo...
bliver røret. Ja, er de. Okay. Ja, det er de. Okay. Okay, okay. Samle dit redstone op, din fede kusse. Man kan ikke. Enchantment cost 1. Nej, men læg dem sammen. Oh my god. Bare i din inventory. Ja, hvordan skal man det? Ja, det... Bare læg dem ovenover hinanden. Fordi det gør man bare... Det kan man sgu da ikke, hvordan? Det kan man sgu da ikke. Det kan nå. Man sgu da. Okay. Man kan da ikke lave en om til to. Du kan lave to om til en. Fint nok, okay. Jeg har en hånd nu, så klikker jeg sådan. Så kommer der ikke. Det skal ikke. Kast dem til mig. Okay, ja. Hvad er det, man? Bare gør, som jeg siger. Det er min hotbar, så tager jeg dem sådan, og så klikker jeg bare. Nej. Nå, hvordan skal jeg så gøre? Nå, skal jeg have dem her? Vent, giv mig dem. Crafting. Du skal crafte dem om. Jeg har dem op i crafting, du vidste. To til, der, ja. Det er godt. Det er med alt. Ja. Stort til. Ja. Alt, der kan tage skade. Fuck, hvor smart. Det er bare sindssygt smart. Hvornår er det kommet? Så har Freak det altid. Det tror jeg næsten. Hele mit hus. Jeg har været der i rigtig lang tid. Skal jeg bare gå rundt og samle indtaget mindst blod op for Freak? Hvad f***? Så f***ing klam. Jamen, de mangler bare at være en lille smule mere brun, så ligner de faktisk noget indtaget klammerblod. Gå nu væk, seriøst! Nej! Så f***ing klam. Jeg håber, du lukkede efter dig ude i garagen. Hvad? Og kun den her ene gris. Nå. Okay, gik ikke. Slap af. Undskyld. Hvad hedder det? Du kan godt bruge en minus pig lige nu. Altså, pickaxe, ikke? Det kunne du vel. Din bitte bandit. Nå, lad mig se, hvad... Det gjorde du bare ikke lige det der. Jeg vil bare gerne ind. Jamen, du skal ikke ind her. For helvede, nu er han smadret. Lige nu væk. Jeg vil bare gerne ind i huset, det er sammen med alle de andre. Biggest cunt, der er jo ikke nogen herinde. Du kom hjem til mig, Freaky. Biggest cunt i... Kom, Connie. Så tag lige nogle lys med, eller hvad fanden hedder det? Fuck. Grisebassen taber Connie. Kæft, det er en fuck langsom. Det er sådan, den hakker sådan helt. Jeg tror ikke, den har så godt. Hakker den? Ja. Okay. Jeg tror, den bruger wallhack. Eller aimbot. Ja. Det gik i grisen, du har der. Åh, nå. Okay, jeg skal lige se, hvad jeg har lavet. Fuck, jeg lagger lige noget. Hvad fanden sker der? Seriøst, jeg finder diamant hele tiden nu. Eller jeg har skadet framerate. Jeg har sådan en frame rate på 15. Ja, det er det. Jeg hakker også helt vildt sindssygt. Fucking noobs, mand. Det er et tegn på, at vi skal til at stoppe. Nej, til at være optaget. Tegn på, at vi først lige begyndte. 22 minutter og 23. Sæk alle sammen lige ud og bade sammen på stranden. Åh, oh. Jeg fik aldrig vist stranden, det rigtige. Den skal vi faktisk lige så. Men jeg skal også lige snævle, hvor gik du i gang med at bygge hus sådan? Det ved jeg ikke. Rian. Du er bare den klamme. Få mig hen til huset. Vi er nede i en grotte. TP Pro. Rian. Og så skriver jeg Brain. Wow, seriøst. Hey Brain, kan du ikke lige få mig til huset? Nej, det er dårligt. Nej, kan du med tak, Connie. Tak, Connie? Connie! Tak, Joe. Det var slut. Jeg fandt 13 diamant. Connie, kom så her. GG, Smalls. Kom her, Connie. Nå, derude. Han gerne vil bygge. Det her det er altså Freaks hus, det er udvidet så lidt. Han har givet den gas. Det er hans ungdomshybel. Jeg synes lige, vi skal tage en rundtur. Sådan en uinviteret besøg. Det her er hans diskotek. Det er fandme grimt, men altså... Om lad os lige danse. Skal vi danse? Det virker ikke. To sekunder, fikser du lige. Så har han en diamantblok. Ja. Yeah. Sådan der. Nu kan jeg bare ikke komme op. TP, Freak, Brian, hvordan der? Nogen der har noget glas? Nej. Som bare ikke håber, der er nogen der falder ned her. Byggemand. Yeah. Og så er det så køkken her? Med kaffemaskinen og alt muligt længere? Nej, det her siger... Det havde sådan en kælder. Klamme fisse kælder der. Nå, jeg skal lave sådan en drug lab hernede. Ja. Ja, det er vigtigt. Så skal jeg have sådan en SM-kælder. Ej, det er man virkelig ulækker, hvis man laver en SM-kælder i Minecraft. Det havde jeg spillet på Awesome Source. Ja, det ved jeg godt. Hvor ser man kan se hegn her. Hvem fuck har bygget et hus ude på isen? De snuller. Fuck nu. Jeg ved godt, hvem der har anvildt. Hvad fanden? Hvad står her?
Hvad fanden dit skæve apparat? Hvad laver du? Jamen, den var jo herovre. Det var... Så står Freak og smadrer dit hus. Freak and Griefer. Freak, Griefer Freak, jeg det kommer der. Nu. Ja, han har sgu da... Alle mig trænerne er mine, han nakkede dem, da han døde. Griefer Freak. Fede pik. Nå, hvor har du det sådan? Okay, kom, vi skal alle sammen bade. Ja. Alle sammen nøgenbade. Ej, kom. Jeg har en lille tidsmand, så... Jeg sidder nu, vi slipper og skifter skin alle sammen til nøgne. det er kun dig, der er så klam, at du rent faktisk har et skin af dig selv i nøgne tilstand, så... Nå. Så... Jeg laver et til jer. Ej, det er egentlig okay. Hey, væk fra hegn. Jeg vil være med at hoppe fra hegn. Det er bare den klammeste her i hele verden, det der. Jeg har aldrig i mit liv set grimmere ting. Jamen, jeg har set nyt bund. Nå, den skal have sådan en salitsønder, sådan så vi kan... Den har fået AIDS. Den har fået AIDS. Det er slut. Syg, den har i dag. Ja, den er meget syg, prøv at se. Det er deadliest catch. Hvorfor har jeg ikke... Den fryser. Hvorfor har jeg ikke... Åh, se hvad jeg har der. For helvede. Den fryser. Lad os lade mig nakke. Ej! I gjorde ikke noget, Freak. Det var alt som snævler. Det var, jeg så det ske. Hvad for du? Hvad fanden? Skal du slå? Hvad med at sætte til at lort? Nej, hvad fanden? Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvad laver I? Der er en eller anden, der står smad. Hvor ligger den? Hvad fanden? Der ligger en slime her. Jeg tror bare, jeg laver en val, der er strandet nu. Ja, det er det. Bede den. Fik du overhovedet bygget noget, Kasper Kas? Det ligner faktisk mere end en haj nu. Ja, på afstand. Så hvis nu, jeg går lige om på den anden side af dyrefarmen her. Hvorfor, du har taget min bil, og så har du bare parkeret den her. What the fuck? Den går altså rundt af sig selv, Freak.dk. Jeg sagde til hende, at hun skulle blive der. Herfra, der er det fandme en flot hej. Lige der. Man kan overhovedet ikke se den nemlig. I ser om natten, og som kigger den anden vej. Hvor har du bygget henne, Kasper? Det er ved at bygge ham, det ser ikke ud af så meget endnu. Så hvor? Du kan bare sige herom, og så stå om på en bark. Ja, det er det. Og der ikke er noget. Skal vi lige have opklaret, hvad der foregår? Nå. Bullets okay. In a pineapple under the sea. Det er en ikke glas ske. Hvor er I henne? Vi er henne ved nok kan ikke vi tos klamme cirkulære lortehus. Cirkulære? Ja. Det er selvfølgelig også min mongol, der har bygget den, så. Jeg vil godt... Ja, det er mig. Kasper, seriøst, hvor har du alle de her byggematerialer fra? Jeg har selv haft det fra mit eget hus, jo. Ja. Så freaker man sig. Skal vi ikke have worldet på? Wow, så smutter han. Ja, for jeg combat logger. Lad være. Lad være. Seriøst, jeg combat... Au! Så lige, hvor langt jeg sprang. Wow. Kasper, lad være. Tager han det hele. Ej, Kasper, der er sket noget forfærdeligt med dit hus. Brænder godt, ikke? Jeg ved ikke, jeg kan ikke helt forklare det. Wow. Jeg kan ikke beskrive det på anden måde, end at det er blevet meget pænere nu. Så. Kom, han er stadig efter mig. Freak. Han skal lære på en 5. kill i dag. Ja, vi skal lige have dræbt Freak den sidste gang ind. Nej, jeg gør en ende på mit liv nu! For vel onde verden! Nå, men jeg døde. Nu døde jeg. Au! Sådan. Nej, lad det være. Jeg skal stå. Se, vi har gjort, hvad han har lagt i gulv. Stop, op. Jeg kan... Nej! Hvor bliver det sandt? Det er morgen!
jeg har ondt i kæverne nu. Nå, jamen med den lille fantastiske salut, så skal vi da næsten sige farvel. Vi skal sige farvel, folkens. Hej. Snævler at sige farvel. Farvel! Sige farvel, Lasse! VDK2 signing out, peace. Farvel. Svin. Au. Au for satan. Svin. Så. Tidpillig mig. Jeg skal have mit ting. Ja, sådan der. Ja, så vil jeg sige...